Så er vi tilbage igen. Simpelthen, ja. Efter kvalifikationen og skal til race på Sepang. Det er sådan nogle, dårlige, hvad hedder det, meteorologer, vi har. De mener, at der kommer regn, hvis du går og ser op på pitstrategien. Jamen også, hvis du ser i kvalen, der var kajne regn, siger den. Nu siger den, at det både skulle regne, og der er 51% chance for mere regn, og så kigger man ud, og der er fucking høj sol. Ja. Jeg tror, vi skal have fag i vores meteorologer. Jamen, skal vi prøve at satse på, at de ikke begynder at regne. Nej, jeg ved ikke, jeg skal lige hurtigt tjekke mine settings i hvert fald, om de står alt, tror som det skal. By the way, jeg starter op på Prime, og så går jeg tilbage til, og så går ned til Options bagefter. Så det vil sige, at jeg pitter på omgang 8. Skal jeg se 14 omgange på morgen. Jeg tager 5'er, når jeg starter på Option. Så, det, skal du ikke tage det brugte sæt for fanden? Ah, det var rigtig, ja. Ej, det var kun mig lige. Ej, jeg tager sgu omgang 4, går ind på pit der, så har jeg 10 omgange på Prime. Jo, godt nok. Eller, det er et lejse, du vil have din prime til at holde. 10 omgange, det kan jeg da sagtens. Det har det gjort masser af gange før. Det er altid først. Det går fint indtil Maldonado kommer, så er det gået galt. Det er rigtigt. Men er du klar? Ja, men let's go to track. Simpelthen. Sådan. Skal vi lige sørge for, de japanske popstjerner med. Ja. Yeah. Og manden er lige lavet spiralen. Woo! Sådan, der lige står og hejler ude foran os. Det går ikke godt for dem. Ja, det er super godt Caterham crew, vi har. Det er... Ej, en Ferrari. Det der er vist Alonso eller Mads af det der. Simpelthen, ja. Og det er så dig. Og det er så stadigvæk dig. Og vi må simpelthen ikke se mig. Fair nok. Jeg starter musik i hvert fald. Det gør du bare. Det er... Let's try this, guys. Så er starten gået. Jeg tog Hamilton. Jeg har Grosjean og Marcepon, men jeg håber på at tage dem ind om. Hvis Hamilton ikke burde tage mig ind om, lad være. Fettel har sindssygt meget gang inden her. Pas på med at lave noget dumt nu. Jeg gør det også. Se, jeg har metersporet her rundt i svingen. Indersporet nu. Jeg synes, jeg kan huske det her spor her. Det synes jeg heller ikke lige, jeg kan, men det bliver fint. Det var så meget regn. Det var så meget lort før, ja. Svært at se det. Jeg er oppe på 7. pladsen, så skal vi blive Rosberg. Jeg kører lige på sådan en masse, jeg prøver at tage masse. Lidt køs, der, sådan. Op på Grosjean, forbi, op ved Webber. Ja, forbi Masse. Op ved... For satan! Op ved Masse. Ja, det kan jeg se, han kører lige op i røven på Masse, pas på ham. Han kører som en gulerud. Jeg har et eller andet problem med at downforce her og sådan noget, fordi jeg kan slet ikke holde en runde i det sving der, som de kunne. Jeg fik en total, og der satte jeg en runde. Modtaget, det er dumt. Jeg fik en forkert indgang i det sving der. Det var ed og man med. Det gik lige så godt, mand. Satan mig, så han kørte med en dårlig, han gør. Det var ikke lige... Det havde jeg ikke lige set komme lidt af. Hvor er det nede på 16. plads? Okay, så. Jeg fik en forkert indgang. Udvæk mig, så din gorilla, altså. Han kørte med en ring, han gør. Jeg fik en forkert indgang i sving. Det var derfor, jeg satte den rundt. Det var stumt, ikke? Jo, men jeg ved ikke rigtigt. Jeg tror, jeg skar svingen. Ja, tak. Mig, så faldt det ned der. Det er godt. Så har jeg så bare tænkt en Grosjean bag lige bag mig nu. Nu har jeg det problem igen, men der er ikke rigtig kan dreje ordentligt. Det er bare hvor langt ligger du egentlig? 19. pladsen. Nu tager jeg. Så drej da, lorte bil. Jo, lige godt bruge det der. Men nu bliver jeg så også mere presset til også af Kobayashi. Det får jeg... Hvor fanden er det, det kan påkøres egentlig, den der røv irriterende? Ja, jeg fik penalty. På grund af at Kobayashi kører op i mig. Det er også for dårligt, at han kører op i dig på den måde, altså. Det skulle være din skyld, er det ikke? Så kører jeg ind og tager min drive. Nu er det så tager jeg. Tak for lort. Det var slet. Og jeg kommer også ud af græsset, fordi jeg er sådan lidt kold, måske. Er du blevet kold? Fuldstændig sukkerkold. Okay, kun Red Bull. Med sine vinger, altså. Jeg tror, det lyder som om, du godt kunne bruge en ny rundvinge i hvert fald. Så der er nogen, der kører i pit. Der er et pitmandskab ude. Nej. Der er hvide dragter på, så det kunne godt ligne noget... Det er McLaren Mercedes, er det ikke? Det er noget Mercedes eller M. Det er i hvert fald et af Mercedes kunne. Ja. Interessant at se, hvad fanden. Hamilton, sådan der har været i compliance, men... Nej, Hamilton er forrest, han ligger foran mig, så han er i hvert fald ikke pit. Nej, det var, nej, men der var bare et crew ude. Fuck, crash. Næsten. Maldonado, hvad hold kørende for? Siger du lige, at Maldonado er gået pit? Nej, jeg spørger i hvert fald. Jeg kan ikke huske, hvad han kører for, men jeg håber, han, det er ham, der er gået pit. Han er på sidste pladsen. Fedt. Så skal jeg bare køre langsomt, så jeg ikke skal op bag ham. Det magter jeg ikke.
Den her gang tog jeg et sving meget bedre der. Jeg simpelthen, jeg skar simpelthen bare alt for sent. Det var derfor, det var, jeg satte den rundt. Det skal lige... Du skal lige vågne op på en bane, der ikke er regn på. Ja. Yeah. Nu havde jeg jo sat mig selv op til, at jeg skulle køre på en bane, der var regn. Hvordan jeg skulle tage svingen, og så skal man lige vente til dem. Jamen, jeg skal tage svingen sådan her. Nu kan jeg bare spørge dumme, men er det kun mig, der ikke kan se noget, som helst, at ligner regnværdskyer i Emilies omkreds? Åh, der sad jeg altså rundt ved at omkøre dem. Men ja, jeg kan ikke se nogen regnværdskyer. Hvis der kommer noget regn, så er det... Så er det en sky, der pludselig opstår lokalt på banen? Ja. Jeg kan ikke lide det her, det går for godt. Så er det professor... For satan, så kommer Christian. Så er det professor Baltasar eller sådan noget, der går amok. Hvad kan snakke om? Jeg ved ikke, en anden gammel tegneseriefigur. Ej, nu hold du fanden op. Nu kommer ind i kampen hans. Det er vi. Det er en fra McLaren, der snakker om ham. Lol. Gå nu væk, Marcia. For sæt, jeg hedder Marcia, han. Påkører mig kraftigt med hele tiden, han gør. Jeg håber, han får en penalty på det der. Bare over til på en frontering, så har vi DRS-zonen fra starten af i svingen op til langsiden. Der kan du aktivere din DRS, så jeg ved ikke, hvornår det er, den starter med, at man skal være i de her sekunder. Jeg ved ikke, hvornår counteren tæller. Nej. Altså, hvor den sidder henne. Men du kan i hvert fald starte med at sætte på fra de udgange af svingen dernede. For satan, Mars og din fede gorilla. Så kommer han kraftigt ind, når man bare drifter ind i siden på mig. Kæmpe mongol, altså. Ja. Yeah. Han tabte så heldigvis sin ene venstre side af svingen. Sådan. Ja, han skulle lære sig en fed video. Sådan, der kom så. Køs. Sådan. Ja, det er pisse til, at han stresser mig heldigvis ved at ligge og lave sådan en lort der. Pisse til, han. Skal I... Åh, der er du brav, det er på banen. Det er nok meget så. Det var blå. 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 Sort blå. Så er det en Red Bull, den tog også. Nej, ikke kører bare en fucking pick. Og så... Nej, det er dårligt det der. Ej, jeg minimerer skaden der. Gap på 15 sekunder op til de resta. Hold, jeg blev omringet af Ricciardo, Rosberg, Pettis og Hulkenberg. Fuck. Det er jo lidt for spændende det der, vil jeg sige. 15 sekunder skab op til de to. Så er Rosjean lige så bedst tid. Så... 1.45. Jeg havde de der dobbelt curbs, der er dobbelt kendt om på den anden side, og de sætter vi med en arse, de er kommet ud fra igen. Nå ja. Men i ret, det har jeg lige med, at det der laver den der sensitivitetfejl der. Så. Og, ja, det var så helt ind på den dårlige fail. Jeg kører pit efter den omgang. Ja, det... ja. Jeg har lige taget 2 sekunder af enten min egen til bedste tid i første sektor. Så jeg tog lige 11 sekunder af i første eller i sidste sektor, min egen. Og så rammer jeg køben, og så... faktisk først mener om, at formellerne kun træer baghjulene. Ja, det skulle da mene, hvad det er. Bare fordi jeg gav en gas, og der var mit forhjul kun op på køben, og så satte den til synderne rundt. Hold shit. Det er, fordi du har noget styring, så, når din forhjul er på køben. Så har du kind of styring, så ligger den bare skridt rundt forhjulene, så uanset hvad fanden du gør, så kan den ikke finde ud af at reagere sig ved. Jeg undskylder mange gange, fordi de så der, det var mit ret valg, jeg går i ultrasensitivitet med, så da det var, at jeg skulle det der roligt skære over, så jeg kunne komme ordentligt ind i svingen, så så sætter jeg bare sådan zigzag og bang over, hen over den ene køb, ind over den anden køb, og så ud i græsset, og så sætter jeg den over. Det er ikke konteret, så går jeg ind i muren, så koster mig lige en frontving. Åh, Rosberg, gå lige forbi mig. Tak. Det er... den er ultrasensitivitet mod Hamilton. 1.45. Fast, slag. Gå væk, Rosberg. Jeg skal i pit for helvede. Glæder jeg til, når vi skal ud og køre på Shanghai. What the fuck? Så får jeg en penalty, fordi Rosberg han vælger at køre ind på indersiden, når man skal tage pit. Jeg kan glæde til, når vi skal ud og køre på Shanghai International Circuit, eller hvad den hedder. Det er så meget måske, det der. Ja, men jeg røg også ud i gruset igen, fordi jeg ikke har nogen af noget downforce på der. Jeg skal også ind i pitten. Du kan bare køre ind nu, fordi jeg tog en eller anden mærkelig grund min drive-thru der, fordi jeg ellers ville håbe, jeg kunne nå på min pit, der vi kører så ikke. Nu ligger jeg nede på 21. pladsen. Og jeg kan se, der er en eller anden pit, jeg tror, det er Glock.
Absolut frems. Rundt der, op der, kom nu. Ja tak, ja tak, ja tak. Sådan der, så er vi egentlig fedt. Det bliver lidt ingen tid, skal vi tage os. Fuck det. Oh shit, nej. Nej, jeg vil sige, den der med rådspillet, fandt nu bare før, det er måske lidt selvforspillet også. Jeg er så glad for, at vi har pit helt op i slutningen, for så er jeg kommet ud på wet tires, fordi I kan tage fuck mine op. Hvor siger du, vi har pik henne? Pik? What? Hvad er det, kan man snakke om? Hvem snakker du om? Pit? No. Jeg troede, det var pik, du snakker om, hvor er der på 20'eren, kan jeg sige. Ej, jeg skal flytte over til Prime stadigvæk og tage mit pitstop, når jeg skal rigtig tage det. Jeg kan ikke holde option tires fra omgang før mig, det kan ikke lade sig gøre. Det er, de vil dø til sidst. Ikke hvis du er blevet ved dem. Så varmer vi lige dækken op sådan. Der er et eller andet, der gælder mig lige bremser af den kætter i mat, fordi vi er godt nok hurtigt varme foran. Det kan jo prøve at låne din fars bil, hvis du er lidt gammel nok til bilen. Så prøv at komme med fucking 320 timer, så bremse ned fra 300 på et par ja, ikke engang 100 meter. Nu kan jeg sige, at man ikke kan have specielt 406, altså ikke? Nej, netop. Hvordan tror du, at de bremser vil have det, hvis du gjorde det? Jamen, nu er det jo så heller ikke alle de her termiske, det er jo termiske bremser, der sidder. Nej, det er keramiske bremser. Same. termiske, det er noget med varmen. Jeg ved det godt, men de kan jo tåle af muligt sindssygt meget varme. Hvor kan du kraftedeme ind i pit? Hvis du ikke ellers, du kører i pit nu. Okay. Jeg skal nok. Nej, men jeg troede lige, han skulle til at købe B-pitten. Jeg skulle lige tænke nu. Det nu havde han trods alt lige haft en enkelt, hvad hedder det, startbue. Ej. Det er flok, der kommer her. Det var det, ja. Sådan er lige lidt op på køben og sådan noget, gerne. Piste. Kan det blive søgt på resten stadig til i? Nej, det, jeg gider ikke at køre med nu. Hvorfor ikke? Prøv at se, hvem der ligger mellem os to lige nu. Jeg kan ikke se det. Hvad passer du på? Jeg er på 22. Mellem os. Ja. Lige præcis. Alle kører, så simpelthen tossen over alle tosser. Jeg bliver overhældt af førstepladsen lige om lidt. Det er Hamilton. Jeg er gået op til Ridge nu for at prøve at følge med. Jeg er gap på 27 sekunder op til Manonato. Det er meget, jeg har nødt til. Jeg kan faktisk godt tænke mig at vide, fordi jeg ikke lige har Hamilton ny hurtigste tid. Oh shit, men Hamilton er jo en fire lige nu. Jeg tror ikke, jeg har mere end 10-15 sekunder måske ned til Maldonado. Det er noget pis. Jeg kan ikke lide ham. Og jeg kan godt mærke, at de er gået op på Ridge, mand. Det kan Ketterham godt lide. Okay. Spinder den som en mis. Hurtig sektor tid. 20 sekunder skal jeg have. Ja, må ikke det være din egen personlige tid? Det tror jeg sgu også. Jeg har kun 6 sekunder ned til Maldonado, det er shit. Det er ikke lige om. Han kører mig altid af banen. Ja, i ånden er vi kørt i Red Bull. Ja, det gør han kraften også tidligere. Nej, så kører jeg ud i Kruse. Det er altså også. Jeg tror, han er racist eller sådan noget. Men ikke fordi jeg er sort, men... Jeg må godt sige racist. Nigga. Han. Han er 100% nigga. Så er han lol, bilrig, ja, så meget anderledes, efter du har sat Ridge på, man. Allow faster cars to pass. Du kører forbi mig, Hamilton. Du kommer ikke forbi. Gå væk med dig. Du er i græsset. Og Hamilton, han havde så meget fart på, at han ikke kunne påvirke dig, at I ramte hans baghjul. Vi har gul, flagzone i 6-3 nu, hvor den er lige sat rundt. Den er ophævet. Ja, de er gået forbi kartikieren i hvert fald. Skal jeg på 21 pladsen? Det er ikke lige frem, fordi det er en imponerende sæson, det her. Nej, vi skal også lige i gang, vil jeg sige. Ja. Vi har også holdt en god pause på et par uger. Ja, det er nu kun nu, vi har holdt pause. Der kørte vi til Red Bull før, nu kører vi fucking Kater hjemme. Ja. Der er altså lidt forskel, vil jeg sige. Det er rigtigt. Det er væk. Der er pit. De pitter. Fedt. Jeg har så godt nok lige kørt lige pitten næsten. Der er en af pitter, du har. Det er Peter, han har godt nok kunnet ind på den. Det var så Hamilton. Hamilton er Peter, right. Han kunne så også sætte sig godt, fordi de er jo ikke engang overbærende endnu, mand. Ej, jeg lå jo på anden pladsen i helvedes lang tid, indtil jeg blev kørt af banen der. Warning corner cutting.
Nu er jeg så først kunnet skabe ned til Leonardo Key. Det bliver det ikke op til ham. Jo, op, ned, same, same. Jeg har ikke halvandet sekund ned til Kartikien, der ligger lige foran Maldonado. Så er han, kræftede med en ordbil, der giver dig af, mand. Lige nu var den ordet god. Har jeg nogensinde sagt, at den er god, mand? Ja. Den sagt, den var okay. Det er næsten det samme. Red Bull, den var god. Ja, okay, fair. Færre sammenligning med sammenligningen, hvor den gælder her med en Red Bull. Den giver vinger. Du kan også flyve i den her. Jeg flyver ja, det er da bare, at Felix Baumgart, når han hopper ud, så kan du sige, deres, deres motto gav sammenhæng. Ja, det jeg tror så, han havde søgt meget så mange vinger på, hvis han havde en faldskærm. Same, same. Ja. Fortæl det til en flyver, næste gang du ser ham. Flyver det er det samme som en faldskærm. Ja. Eller en færdeglejder. Der er så lige nede på det der. Lidt lag lige nu. Det må jeg meget undskylde. Ja, hvor der lag, det skal jeg lige love, hvor der var jeg. Jeg er lige pludselig helt oppe ved Piquet og De La Rosa. Jeg ved ikke lige, hvorfor de lagger helt ned til mig. De lagger lige 10 sekunder bagud. Og nu er de så væk fra mig igen. Ja, det må jeg meget undskylde, at det lagger så meget der. Det har jeg godt set til. Det er godt nok. Jeg har lige ved P14, og så er jeg P12, og så er jeg P20, og så er jeg P40. Jeg har noget lige FPS lige nu. En FPS. Så bliver det nok disknet igen lige om lidt, sikkert. Jeg undskylder mange gange, drenge, for folk som selv andet, for det her seriøse lag her, vi lige gik igen i der. Altså, jeg vil sige, at man godt holde sådan, som den er lige nu, vil jeg sige, for jeg er på P11 lige nu. Selv er fantastisk for mig. Jeg pludselig bliver til P10 til P11. Og den bliver ved med at lag. Okay. Jeg er på 30. Og nu holder mit spil, nu skal mit spil stille. Nice. Det er ikke bare dig, der glemmer at trykke på speed. Nej, det er ikke en spil lag her. Okay, jeg er åbenbart på P11, og Karthikina på 12, og han lige bliver rykket op sammen med mig. Vi lige bliver rykket op. Det lægger helt vildt nu. Jeg har ikke noget. Der passerer du forbi ham. Jeg kan ikke engang se dig. Jeg er lige kørt op på mål langsiden nu. Ja, og jeg så dig på min skærm. Jeg kan ikke se dig. Oh, ja. Du er på 13. pladsen nu lige pludselig. Det ville være fedt, hvis den ville bare diskvalificere os alle sammen her. På grund af unfair play, der er nogle piller, vi stopper ud. Det kan godt være, nu prøver jeg at bremse, lad os se, hvad der sker. Stop. Og så virker det tydeligt igen. Det der rejse, det er undskyld, det er virkelig mange gange, for at vi lige skal udsættes for det lag der. Det er... Jeg vil sige, det gør ikke noget for mig. Det har jeg selv ingen idé om, hvordan det lag der det kom. Jeg håber, I kan overleve det. Må lægge ellers, skal vi bare se min stream. Der var ikke noget lag, andet end at pludselig kom fra P20 til P11. Nej, der skal nok komme et link ned i description til det. Ja, jeg kan ikke sætte link til hans. Han er tyk. han er Speedway-kører. Nej, det er Speedway der, mand. Racist. Ja. Jo. Jeg er bare ikke lige Speedway. Og jeg kan godt lige se på det, jeg havde. Nu min så hold op med at optage. Flot. Jeg har kørt ind til siden, så. Kan du blive med, at du skal ikke blive disket? Nej, så kører jeg stille og roligt under på banen. Du kan lige så tage at give den max pedal, altså. Hvad er du måske kan være heldig, at Maldonado han får rødlen op, så du kan få den 23. plads? Jeg kan synes, jeg ikke optager mere, så jeg er ikke mere hard plads, okay? What? Det er nok der, hvor den begynder at lægge, skal du se. Ej, pænd, mand. Hvor fanden har du ikke valgt den hardest, der er plads på? Jeg tror mig, det har jeg sgu også. Der er en tearbite. Det er jo meget... Du har simpelthen råbt til en tearbite, hævder du. På hvad? Under en time? Ej, nu holder du den tryk på. Yeah. Og første løb, den fyldte 60 gigabyte. Så har du kraften ikke allerede råbt til en tearbite, nu holder du. Jeg ved ikke, hvad der sker der. Men jeg må ikke optage mere. Det undskylder jeg, guys. Okay, så kan du se min rigtige stream. Ja. Det er også første køren. Ja, men... Altså... Ja, der flytter foran dig altid. Åh, nej. Fuck, det skete bare ikke det der. Ja, men jeg måtte prøve at oplukke det meste, så... Kører du stadig? Ja. Kan du se, hvordan skyerne pludselig ser ud nu? Oh. Er du klar over, hvilket dæk jeg har på? Shit, jeg har ikke været i pit endnu. Jeg har været i pit. Jeg trækker den, man.
Åh, det ville være konge, hvis du kunne holde, hvis du bare kunne få lov til at parkere lige foran pitten, så der ikke er nogen, der kom gået i pitten mere. Åh, det kunne være så ordentligt. Det kunne være konge, hvis du begynder at regne nu, hvilket jeg ser dig gøre. Ja. Men det var ret træls, I holdt op med op til det her. Det what the fuck, man. Nå. Jeg håber, I kan nøjes med Vice Guys stream. Hold da kæft, man. Eller film eller en video, whatsoever, I vil kalde det for. Kongefilm. Næ? I første... Ja, første bøger, hold nu kæft, man. Mads, altså, jeg sætter hurtigst tid, 1.44. Det er godt. Men jeg kan godt lide det lag, der du lavede. Jeg ved ikke lige, hvad fanden det skete med spillet, men det gjorde bare, at jeg rykkede fra P20 til P11. Mhm. Oh shit, jeg bremser, og så sidder jeg, så ryger jeg til syne, at jeg er rundt i et sving. Nice. Ja, yeah. That makes sense. Oh, det er det. Love fast, you can't. Fast. Forkert nogen hurtigste bil igen. Det wow. Jeg er nærmest i chok over, at jeg kan finde på at holde op med at optage. Nu ved jeg, at vi skal gøre fremover, hvis det er, det går helvede til. Så skal en også bare sætte en USB i, der kun er plads til 1 GB, end en rigtig gammel lorte USB, og så sætte den til at optage dertil. Ja, så ved jeg, hvordan vi kan cheat til spillet. Simpelthen, nu har vi fundet en ny cheat. Report bug. Nej, jeg kan ikke lige begynde at regne. Er det begyndt at regne? Det ligner, at det begyndt at regne ude i midt af sektor 2. Jeg har ikke regnet. Okay, nu kommer der også regn heroppe i Rule Reminder. Ja, ja. Rule Reminder. Det skal lige begynde at regne, det er reglen. Must use options. Tires. Ja, du skal jo bruge begge slags dæk for fanden, men... Og det er så åbenbart option, du skal bruge. Du må ikke bruge regnværsdæk. Jeg kan altså ene skifte regnværsdæk. Det er det intermediate team. Så bliver du bare disket, det ved du. Men selvfølgelig, du ligger alligevel sidst, det kan være lige meget. Jeg må så ikke køre det ind. Jeg skal så lige være en hel anden runde der. Hold nu op med at lave alt det, der gør, at du bliver disket, altså. Jeg er ydermænd ikke tryg ved, at det begynder at regne. Jeg så lige, der kommer en brændråber ned på min skærm, det var så det. Nu har jeg så lige fået en drive-thru, åbenbart. Hvor er det, hvad har vi lavet den? Det ved jeg ikke. Åh, det begynder at regne voldsomt ned i sektor 3. Begynder at regne rigtig ned i sektor 3. Ja, så er min drive-thru, så skal jeg bagefter ind og skifte dæk. Okay. Jeg kan se, der er 1-2 inde i pit. Jeg er en, der er lige været på drive-thru, så det er nok mere. Ja, der er en omme bagved også, nogen bare derinde og holde, tror jeg. Fuck det, jeg satte sgu på, hvis godt kan tage den uden, og skal have de åndsvære lortedæk på. Jeg vil godt tage ugen, der er regnet, og jeg vil godt mærke, hold det plads. Jeg satte på, det går uden regnværsdæk. Jeg gider ikke snyde en position på det. Jeg tror da ikke, det er værd at sætte regnværsdæk på endnu. Eller intermediate. Jeg tror i hvert fald, intermediate vil nok være en meget god idé. Nej, fuck. Jeg skal intermediate på, det er 150. Jeg har bare lige kunnet flippe den, jeg får ikke bremse overhovedet. Ja, okay, så... Jeg har helt fælde nu. Det regner lidt i nogle af sektorerne. Det regner rigtig meget lige efter mål lang tid nu. Jeg har ingen kontrol. Jamen, jeg har godt mærket, at der er lidt fugt i nogle Det regner rigtig voldsomt i sektor 1 nu. Jeg tror nu, at det er mig, der kommer lidt efter dig der. Du er lige gået igennem et meget skarpt sving op i sektor 2, ikke også? Nej, jo. Ja. Nej. Jeg kører sådan lidt på mig selv, bagefter en slyngen. Rule Reminder, ja. Fuck, Katakian. Så spinder han lige rundt. Og så får jeg en fucking penalty gang 2 på det der, mand. Hvad fanden sker? Kort og flit. Det er ikke min skyld, han gør ind i mig, den gorilla. Timing penalty 20 sekunder, og han holder ind. Det er ikke min skyld, at den klovn gør ind i mig. Holy... Man kunne lige ikke bare tage og sætte den ordentlig safety guard ud i stedet for så? Hvorfor skal du gå ud af mig altid? Jeg har også været med, hvad der regner mig der i sektor 3. Full speed! Og ind der. Sådan. Jeg skal 100% ind og have egen værstik på nu. Det kan jeg klare. Jeg klarer ikke 2 omgang med på det her. Jeg kører ind nu, og så ser jeg tires intermediate.
Sådan der. Så er der en til midje på. Jeg er på vejen med pitten nu. Og det kan jeg kaste pigerne, kan jeg se. Er der... Holy shit, man. Hvad så? Når jeg kommer ud af pitten, så sætter jeg den ikke i grus og dårer. Pas på, at Katakiren kommer, så. Hold kæft, hvor fanden er det også, hvorfor skal der begynde at regne på de sidste par omgange, altså? Ja, den kunne vi godt lige have. Det kunne vi, ja, godt lige have undværet det der. Nu lå jeg endelig op på 11, nu kommer jeg så op på 12, kan jeg se. Måske... Alonso, hvad laver Alonso nede på 13'er? Jeg skal lige huske på, det regnværstik, jeg er på, så jeg skal lige have den kørt op i temperaturen, før jeg har købt mig til media. Jeg tog fuld regnværst på, fordi jeg synes, at det regnede for meget. Så vil jeg der er fint nogle sektorer, der har slet ikke regnet endnu, så... Jo, det har det. Det har regnet alle sektorer, mig. Jeg kører lige nu i en sektor, hvor det ikke sikkert har regnet på vandet. Hvor er det hen, når man spørger? Det er oppe i der to mærkelige sving, der. Hvor der på... Hvor man kan køre ved siden af den der anden lange side, der. Nå, der... Mm. Jeg tror, jeg ved, hvor det er i hvert fald. Hvor man kunne sådan en lille dag, og så kører du opad det af et seng igen. Jeg tror muligvis, jeg ved, der. Der er der ikke regn på den lange side, der var der, og så regner det så næste sving lige bagefter. Ja, men jeg tænker nu stadigvæk, jeg gider igen med at ligge og køre rundt på intermediate, hvis det så ikke er godt nok. Så vil det heller gå all in. Jeg tror, folk er glade nok, for at de ikke kan se, hvad jeg var inde og køre lige nu, fordi det går godt nok helt amok lige ned. I mister ikke nogen, eller I mister ikke noget defuldt. Det er jeg godt fortælle. Nej, der var Katakiren jo. Han kan slet ikke gøre, mand. Åh, det er konge, han er gad kun at skifte dæk, sådan en kvejpand, så tog jeg min plads igen nu. Jesus Christ, mand. Okay. Det er dig, der kører baglang siden nu. Ja. Yeah. Så er det mig, der kommer lige bagved der. Jeg kører også ind og tager wet på nu. Det er da værd, du har en omgang til, fordi... Hvis du allerede har en intermediate på, så er det beholdt dig... Nej, fuck shit. Det er too late to fall at die. Så sætter jeg den kraftigt med lige dernede i på... Nej, op de rammer køben, tror jeg. Kom nu ind igen, ind igen. Nej, kom nu, kør nu for os, sagde den. Jeg er på vej ind igennem pit lane lige nu for os, at de er fucking wet dæk på der. Det gør Katakiren også nu, han kører også ind i pit. Kvejpind, det skulle han have gjort før sammen med mig. Hej Fiko, jeg kunne blive dig nu. Nigger, nigger, nigger. 100% nigger. Air Asia. Yeah, så er jeg en omgang foran dig nu. Ja. Yeah. Der er det lige kommet ud af pitten. Ja. Yeah. Cool. Der er det næsten kørt af banen der, eller hvad? Mhm. Cool. Hold kæft. 3. Det når du ikke. Jeg skal bruge 1.59 eller 1.50 eller sådan noget, bare for at komme hjem. Ja, min bedste tid er på 1.52. Min bedste tid er 1.49. Okay. 1.49? Ja, det var allerede før, jeg fik dårlig dæk, eller regnværsdæk på. Okay, interessant. Hvad siger du? Det siger bare interessant. Ja, jeg er åbenbart hurtigere igen herhjemme end dig, hvor du var hurtigere Red Bull end mig. Det er så også det, at du havde meget hurtigere sving end mig mange gange. Ja, jeg havde en fordel med rettet og sidde her. Du har meget fordel, fordi du går rent bare skal dreje og gas lidt differentielt. Shit. Ja. Hvor jeg har det der enten eller. Men jeg kan godt lide, det har ikke regnet så meget nu, at de har slået hverken DS eller køresvaren. Nej, det kørte vi i Red Bull, da vi kørte Red Bull sæsonen, og der fik de slået DS og køresvaren. Eller, der var ikke køresvaren. Nej, i hvert fald DS. Det er sådan, jeg fik deaktiveret. Det var 30. Men selvfølgelig vidste jeg, at vi så bare begyndte at ikke kunne få en til sidst, så er også gået. Det valgte det jo. Ah. Ja, der er ingen grund til at ligge rigtig sted. Jeg vil lige få tage den stille og roligt. Hvilket vi allerede har faktisk begyndt på, kan jeg huske. Ja, det var slemt. Ja. Lol, der er nogen, der smadrer et eller andet DR-skilt eller frontbænk eller andet. Ja, det er DR-skilt nede på starttiden. Lol. Eller jeg kører vores drej nu, jeg tror ikke, du når at komme med over os. Jo. Jeg kører på en anden lang side. Så synes jeg skal gøre plads til Katakiren, der er hurtigere end mig, men det passer så bare ikke, fordi jeg er hurtigere end ham. Du kan gerne så tigge ned ham bare en lille smule, vel? Nej, jeg kører over mål nu.
Der kører det over. Nej, pik lorte nærbys. Og så? Jamen for sat. Har du bare lige bremset kategorien 2 sekunder? Du har stoppet 20 sekunder. Ja, netop derfor. Nå, jeg kan lige se en eller anden William, der lige kunne galt, tror det var. Det er godt nok to dårlige løb, vi har fået her på starten af sæsonen. Ja, ja. Ja, det kunne da have været værre. Altså, det, ja, okay, det er absolut lort for dig, men... Det kunne da have været værre. Det var altid noget, jeg ikke var fra 10. til 11. pladsen, jeg røg, så jeg mistede point. Det er så rigtigt. Jeg skal lige se, hvor plads ligger. Ej, jeg ligger på 16 og samlet. Way. Med Schumacher lige foran mig. Nej, jeg har Maldonado lige bagefter. Ja, ja. Og du ligger bag som altid. Ja. Jamen, den er vi vil... Helter. Vi vil tage af herfra og... Over, I kunne lide det. Yes. Cut, Ellie.